se her. Den sidder her, og så skal man holde øje. Den, det, sidder, altså, det er tishullet, ikke også? Og så kan du se her, broen den kommer. Bare jeg rører ved den her. Det er det, jeg kigger efter. Det er god kvalitet, roven det her. Der er jo 1000 af her. Det er perfekt, det her. Ja, lige nu der er vi i gang med at prøve at undersøge de pibar, som Kjeld, vores fisker, har fanget. Vi prøver at undersøge dem for, om de er modne, det vil sige, om der er rovn, der løber ud af dem, som vi kan bruge til at opdrætte nogle mindre pibar, som vi så kan komme tilbage til efteråret og udsætte. Og det ser meget, meget lovende ud. Han har fanget rigtig, rigtig mange pibar, og de er alle sammen, eller de største delen af dem, er i hvert fald klar til at give os noget rovn, som vi kan bruge til at få lavet nogle små pigvar med. Jamen, når fiskene kommer ind fra fiskerens garn, så trykker vi dem faktisk, for at sige det direkte, lidt på maven, og for at se, om der kommer noget rovn ud. Og det, de fisk, der så kommer rovn ud af, dem lægger vi til side, og så samler vi dem til en lidt større bunke, og så efterfølgende, så går vi lidt mere systematisk til værks, og prøver at samle alt det rovn, vi kan fra alle de fisk. Og når rovn og sæden så er kommet fra fiskene, så tager vi alt materiale med hjem i laboratoriet, og der bliver det så mixet op, og så bliver de klækket hjem i laboratoriet. Og når larverne så er vokset til cirka 6 cm størrelse i laboratoriet, så kommer vi tilbage til samme område igen, til Fyn, og så sætter vi dem ud igen i efteråret 2018, hvor de så er klar til at leve videre. Og grunden til, at vi gør det her, det er for at få en endnu større overlevelse, end man vil få i den naturlige gydning. For en naturlig gydning, der vil være et stort spild, kan man sige, af larver eller af æg, som ikke bliver til noget, som dør af naturlige årsager. På den her måde, når vi opdrætter dem i beskyttede omgivelser, så har vi en væsentlig større overlevelse, og vi er ret sikre på, at det vil kunne give og styrke pigvarbestanden omkring Fyn væsentligt i de kommende år. Pigvarbestanden er meget, meget interessant for mange mennesker, både for den erhvervsmæssige fisker, som kan sælge dem på auktion, men også for lyst- og fritidsfiskere og for sådan nogle undervandsjæger, som har med harpun, fordi pigvar er bare vores største fladfisk, og den bliver bare stor, og den er fascinerende, og den smager godt, og den er dyr hos fiskehandel. Så alle har en interesse i at få flere pigvar, og vi som biologer er jo interesseret i at få en stærk bestand af pigvar, så det er egentlig derfor, vi gør det.